Jeg har valgt opgaven 9,276, og opgaven den lyder: i en trekant ABC er vinklen A 48 grader, sidelængden AC 13 og sidelængden BC 10. Der oplyses, at vinkel B er stump. Opgave A den lyder: tegn en model af trekanten og bestem AB. Så som I kan se, har jeg tegnet modellen ABC og indsat sidelængderne og den kendte vinkel. For at bestemme sidelængden AB skal jeg benytte mig af cosinusrelationen. Cosinusrelationen ser således ud: AC i anden plus AB i anden minus BC i anden divideret med 2 gange AC gange AB. Så jeg indsætter nu de kendte værdier, og ligningen vil så se således ud. Så cosinus til vinkel 48 er lige med 13 i anden plus AB i anden, som er vores ukendte side, minus 10 i anden divideret med 2 gange 13 gange AB. Og så har jeg brugt solve-funktionen for at finde AB. Så ud fra den her mellemregning, så får jeg faktisk to resultater. Jeg får 6,11 og 11,28. Og altså ud fra min model kan jeg konkludere, at svaret ikke er 11,28, men at det er 6,11. Så det her det er svaret AB centimeter. Okay. Og i opgave B så får vi oplyst, at en linje fra B, som er herover, skærer siden AC, det er den her, som er 13 cm, i punktet D herover, således at arealet af trekanten BCD er lige med 9. Og jeg har fremhævet den her linje med en rød farve, og arealet også med en rød farve. Så opgave B, den går ud på at bestemme DC, som er sidelængden herfra, DC. Så til den her opgave skal jeg finde vinklen C, og for at finde vinklen C skal jeg først finde vinklen B. Så jeg har brugt cosinusrelationen, som ser således ud, og så har jeg indsat mine kendte værdier, så det bliver cosinus i minus første til 6,11 i anden plus 10 i anden minus 13 i anden divideret med 2 gange 10 gange 6,11. Og jeg får 105 grader, som er vinklen her, B. Så ud fra den her vinkel kan jeg så finde vinkel C, da jeg kender vinkelsummen, som er 180. Så 180 minus 105 minus 48, det skulle gerne give 27 hernede. Og for at finde vinklen DC, så indsætter jeg den bare i en sinusrelation. Så DC er lige med 2 gange 9 divideret med 10 gange sinus til 27. Og der får jeg 3,96, næsten 4. Det var alt for i dag. Tak skal du have, Steffen. Habibi.